foran. God himmel, så er det altså dejligt at have en kilometer ud. Det er rigtig godt. Må jeg godt få lov at spørge, hvordan gik prøveflyvningen, synes I? Vi står der helt nu, så er det jo begge to? Første kriterie, hvor det var en god tur. Per, du tog den første tur. Hvad siger du til den? Jamen, jeg synes, det var en fantastisk oplevelse. Det er en fed flyver. Ganske få klik på trimmet, og den er uden nogen nykker overhovedet. Ja. Fed. Helt sikkert. Peter? Jeg skulle klikke lidt til venstre på krængeordene. Og en lille smule dyk. Så er det sgu stråt også der. Den mest krængeord. Men jeg kan se, sådan som det står nu, så er det ikke voldsomt. Men det er jo rigtig voldsomt store udslag, så jeg klikker ikke er så store så. Men hvad med selve flyveren og flyveturen? Hvad synes du om det? Er den pengene værd? Det skal man aldrig gøre op. Det er det godt op. Det er det. Men den flyver i hvert fald, som vi har håbet på. Ja. Altså, den er jo et flot flyvebillede. Og den er meget forudsigelig i, hvad den foretager sig op. Ja. Den har ikke nogen Hvad med landingen? Ja, lad os prøve at få den. Vi starter med Per. Jeg vil starte med mig. Du landede langt. Jeg landede langt, ja, og jeg gik en lille smule for hurtigt i tomgang, og det betyder, at den er svær at få ned i hastighed, flyvehastighed. Jeg kom højt ind med vilje for at være sikker på, at jeg ikke fløj en død. Ja. Og det behøver jeg ikke at være bange for, for den opfører sig helt snoren af. Jeg er lidt lavere i tomgang, og behøver bestemt ikke højere op.
Så jeg tror lige rouladen lidt mere fra lidt før, så passer det. Ja. Den laver ingen ulykker eller noget som helst op af, når der er ingen problemer. Jamen, det ser også flot ud. Peter? Jamen, jeg ville jo ikke så langt som Per. Nej. Så jeg havde en tomgang, der var lidt lavere, og kom også lidt lavere ind, belært af den erfaring. Og så, jamen, så er den jo, der er ikke meget tryk på halehjulet her, når man lander. Så det høje græs derude, der kurer den så lidt på næsen på koglet, uden at der skete noget som helst. Ja, der skete ikke noget med flyveren overhovedet. Nej. Retningen var rigtig, og så det var, jeg skulle nok lige have haft et enkelt klik på gassen lige da jeg lå på finalen, så havde den nok kommet fint ind og landet på det høje, men ingen problem. Jamen, det var dejligt at se i hvert fald. Det skal prøves igen. Ja. Men selve flyveegenskaberne i luften, når I sætter flaps, når I sætter understel. Altså understel kan ikke mærkes. Overhovedet. Og flaps er vi sådan en lille smule uenige, om det kan mærkes, når den er helt nede. Første trin er i hvert fald ingenting. Nej. Vi har lavet det på en trepositionskontakt, så den får det halve til at starte med, og vi kører langsomt ned, og det er selvfølgelig også med til, at man kan reagere, så det ikke bliver noget, der sådan hopper i luften. Ja. Den ændrer ikke ret meget. Nej, det gør den ikke. Altså, den bliver langsommere. Ja, den går ned i fart, altså modellen går ned i fart, men det er ikke det, at den stikker næsen opad, eller nej, det synes jeg ikke. Motoren, er I glad for den? Ja, det er en gammel kending, som vi har fløjet hele sidste år med. Ja. I en 2,5 meters Katana, så den har spist vel 20 liter eller sådan noget, så den er særdeles reliable. Ja, man kan se, det går også meget nemt med at starte. Den starter næsten første gang I trækker i håndtaget. Jamen altså, de der kinesiske DLE-motorer, de kører godt. Ja. Vi har skiftet den der prophub der hvor propellen sidder på, for den var revnet. Ja. Der er de åbenbart forregnet sig lidt med vægten, og så har vi fået en anden en på, så virker det bare igen. Ja. Gudskelov opdaget, inden der skete noget. Det var dejligt at se. Det var en flot flyvetur fra jer begge to. Det var lækkert. Tak for det. Håber vi ses til Warbirds over Filskov. Jeg håber den holder.